Ja, det havde det også. Den er i gang med at optage. Yes. Super. Jeg har en dejlig fin sag med. Snorfer, gik du med mig ovenpå? Ja. Jeg står ved døren Yes. og kigger. Jeg ved ikke, om du så vil stå ved den der stol, der er. Jeg prøver at løbe så langt ned og så tage den på hjørnet måske. Okay. Der er ikke nogen derovre endnu. Nå, godt. Der var også noget om, at komme med en hård. Ja, jeg hører det ene, men... Jamen, jeg holder øje med en. Jeg kan ikke lide, du står der. Jeg kan ikke høre noget fra trappen endnu. Ukendt her i dark. Right now him. Hvor er de i vest? En i hvert fald. Ja, de er i garden. En nær med en. En på vej herover, Han Ulrik. hoppede videre. Jo. Ja, han hoppede mod nordtrapperne. Jeg hører ham, han løber op. Der var en. Stadigvæk en med en. En. Pænt Og dernede. To. Pænt dernede. Jeg tager hans åben. Dark. Dark, en dark. Der bliver kastet. Han er ramt. Parken er ovenpå. For at hjælpe mig. Copy. Parken er nede. Ja, jeg er døde. Ja, hold pænt. Undskyld. Det gør ikke noget. Jeg kommer op og hjælper og holde pakken. Snor sig. Ja. Så med en åben. Bare Der så I kommer. ved det. Ja. Du snorser. Nej, der kommer en. Ja. Lobby, pas på. Den er åben. Der er ikke åben. Der er gået Third Street. Hvor er pakken snor sig? I gang. Den er der. Okay. Jeg går lidt længere ned. Man start. Main choke. Anna, i stedet for at stå Er jeg nede? kan du stå op til venstre. Og stå og holde. Ja, det ved jeg godt. De står lige ned til højre for døren. Over trappen. Det var, de kan ikke se dig, når du står der. Men folk ved så også, man kan stå der. Mm-hmm. De står lige ned til højre for døren, Arne. Ja. Der står 2 mand. Kan man gøre sådan der? De kommer op. Det kunne man godt. Nice, Det var 3, eller var det 4? Det var 3. Det var, Mathias kommer fra haven nu. det var Okay. 4. Mathias fra haven. Jeg har en under. Men Lillemis er ikke på. Jeg tror, de blev crashet igen. Det er kun Mathias, der er tilbage. Copy. Kommer en løb. Med lille mis. Nej, det er mig. Hun fik bare et DC. Jeg har en under. Hvor er det med en? Pakken er stadigvæk ovenpå. De var 2 main, Ja, det og så var Mathias udenfor. Og der var 3, vi var på der. Det kan være, han er løbet hele vejen ud her. Og den på vej op nu. Han Ja, var han også. meget tålmodig før, vil jeg sige. Nice. Sådan. Det var han. 5. Løber med op igen. Yep, det er som en god idé. Ja, vi står Ja, bare men på der er ikke nogenlunde det samme. Jeg tror bare ikke, at Pent... Ja, der var så i Dark, der kunne både holde øje med main choke og Dark på samme tid. Altså, jeg sidder ude ved bænken og holder øje med mig. Pent løber dark. Jeg sad jo bagved ved Dark og holdt øje på bænken. Jeg bare kigge mod han main choke for dark af. Så holder jeg darken. Mm. En main. Eller en nu. Dark. En dog. De kommer op til dig snart. Syg. Han er ramt. Ramt.
Jeg kan høre en et eller andet sted, jeg kan bare ikke se hvor. Eller hvorhen. Der er ikke nogen på deres indertrappe. Luke har pakken, han er main choke. Der er 2 på indertrappen, Nelly og en anden, jeg ved ikke hvem den anden er. Deres Og jeg var indertrappe. nede. Gør tør, Bull. En. Dark. En. Dark. Main joke. 3. 3, så okay. Ja, lille mis har jeg også Ja. dræbt. 4. Pakken ligger i main. Ja, jeg bliver stadig op, jeg går op igen. En dark. En dag, jeg kommer hen til Monade. og Det er jo tilbage main choke. Og main hold. Det var i main, de nænede. fuck, double doors. Lad være med at blive smidt ud, mis. Ja. Double doors. Og så det, den ligger tæt på main choke. Shit, jeg så ham så slet ikke. Han tog den og løb Og en mod dark. Og surgery. dark. Dark, Ja, ja. han er mod dark. Yes. To. Minimum. 2. Jeg lyder til. Var det 3? Så er vi dræbt, så er der en tilbage. Ja. Han er dark. Han er ramt. Ramt. Sådan, 6. 6. Finder Monalus. Og jeg tror, jeg sidder banner står over på den anden side lige nu. Det er ukendt, men de har mange level 0'er. Ikke party. Det er ikke fair. Ej, men man ved, der sidder en over rigtig højt og banner og shovler samtidig. Jeg tror... Jeg føler lidt, at Panda godt kunne finde på et rush nu. Jeg tvivler på, at han gør det, når han ved, at vi har 5 minutter. Jeg tror stadig godt, han kunne få på det, bare for at få 3 ud, for at så dræbe sig selv. Dark, dark. To dark, to dark. Ja, Ja, det er du så mere. dark, så. Når så holder du herop, så går jeg ned og hjælper dem. Jeg kan prøve. Gør det. Det kan jeg ikke. Mathias på vej. Jeg løber op, jeg løber op. Han er ramt. Jeg er ramt, jeg løber op. Jeg vil ikke lægge bagfra. Hvis ikke det er bagfra, skat. Prøv at pusse main lidt mere. Og det var en. To. 2. 3, 4. Sidste er nede ved... Sidste er i vest. Vest. Information vest. Der er Og jeg har stadig mig. Der er 2 tilbage.
Nordskov og Chanel er de sidste 2 tilbage. 3, eller... Hvor mange er tilbage? 4, 5. 5. Chanel er den sidste. Ja, hun Ja, hun er i er... vest. Ja, hun er her. Fastlåst. Nice. Hun er død. Sådan. Der var ikke meget at gøre. Holy fuck, Arne, for. Jeg troede, jeg var træt i aften. Det troede jeg også, du har. Han Hvis du er det, så synes jeg, du skal være træt, når vi skal spille noget mere. Hvad fanden, Arne, du er gift i dag? Og vi har heller ikke Dem, nogen hold, der der kommer kommer ind fra stå. vest af mod main, dem kan jeg ikke se, der hvor jeg sidder. Det var main, de nænede. Nu skal vi nok passe. Jeg kan se i vest. Men En. Jeg har pakke. Der er en eller to nede dernede. Der er en her. Der er en snart, det er lige en Panthers. Det var Luke. Nej. Luke. Han var dark, tæt. Endnu en. De har tabt flaget i vest. Ja, pakken ligger her hos mig. Jeg trækker mig. De er på nordtrappen. Panther nede. 4. Der er en tilbage. Nelly er den sidste, der er tilbage. 5, 6. Så. Ja. jeg tror, Pender han var med til over på den anden side lige nu. De kører stadig ikke. Problemet er også lidt, de er kun 5. Ja. Ja, en lille mis, hun falder af og på og ud og ind. Hvad er det for noget? Hun løber med et crash. Du er bare sulten i dag, var Arne? Det tror jeg, han er. Nu er det hans tur. Så jo norsk, eller Snavs, han gik helt amok sidste gang, så tænkte jeg, det kan ikke passe. Nu vil du også være med på banen. Arne var i træning i går. Vand dernede. 1, 1. 2. Blues med. De glemte at tage pakken med sig. Nu har jeg fået dig på krogen. Så nu har jeg fået tog på krogen. Ah, Du er så dark. Melle i main. Der så jeg ud med en. Tre. Fire. 4, så. Eller hvad? Det var 3. Nej, det er 3. Eller på den. Og Nordskov. Have, eller garden er ikke ryddet. Der kommer en der. I garden? Ja. Godt. Jamen, der er løb tilbage, men der var en. Godt. Men jeg fik bare taget Penten og Luke. Ja. Det var sindssygt. Jeg hoppede jo lige ind i skuden, altså. Jeg kan undgå dem, om så jeg vil. Garden har han taget den.
Bare mig. Over mod dig. Er der nogen? Nej. Jeg kan ikke se nogen. Omkring med mig. Omkring dig. Jeg ved ikke, om det er nede under eller på trappen. Nu er med i. Ja. Jeg har med en. En. 4. Parken på første etage. Copy. Så går jeg ovenpå. Dark, lyder som om. Fuck. Og Luther. Okay. Hmm. Dr. Davis, telephone please. Dr. Davis, telephone please. Altså på for. Dr. Blair, Dr. J. Hamilton, Dr. J. Hamilton. Bag mig. Åh, Dark af. Off dark. Ja, han er inde på... der. Stay alive. 13 sekunder. Godt billede. Ja, man. Ja. Men der er sgu den eneste, der er så smart. En mindre død. Indtil videre går det godt for os. Lad være jinxet. Please. Ja. Nå, jeg sagde bare, han var den eneste, der så der ikke var død. Nå, Dark. Ja, okay. 1. 2. Jeg skal lade. Lad af surgery, eller hvad? Nelly nede. Nej. Der er en Dark og Packer Dark. Ikke nok, ja. Fire. Man så Dark. Ja, ja, han. Jeg kan ikke se nogen. Nej, det er inde i search. Ja, i surgery. Den Wolfmon er i surgery, han kan ikke se Ja. nogen. Okay. Men det kan også godt være personen sport til højre. Okay, Ja. så er der clear. Kommer nok fra... Det Garden. Så må han have været i garden eller et eller andet. Men der har vi da TikTok over. Jo. Jeg holder Der er nogen, der løber omkring mig. omkring dig, så prøver de at komme ovenpå, eller hvad? Main. Eller... Nå, jeg kom fra mig af. Og... Og fra A. Nej, don't go. Fuck. Det var bare. Ja, det er jeg ked af. Jeg havde kun 1 kill den her runde. Ej, Arne. Det der def der. For fanden. Jeg tror ikke, han er tilfreds med hans score lige nu. Jeg tror, han skulle være hans møg. Det kan godt være, at snart begynder at blive sur. Nej, men det går sgu meget godt for os. Mm. Ja, men nu skal vi lige huske på, at de mangler en lille mis. Ja. Ja, det er mange lille mis, det er sådan lidt.
Men det er lidt øver. En i main, det er Panda. Ja, Der tag det ud. der. Det er mig, Kasper. Der. De er heroppe nu, Wolfie. Fuck. Det er Luke. Jeg kaster en næb ned til ham. Det Hey, Luke De fik opper. Jeg render op, og så er main åben. De rush. Den har du. Dark er åben. Dark er ikke åben mere. Nice. 3. Kæmpe pendler. Fire. Sidste. Pakken er ovenpå. 5. Nice. Sådan rent for. De stormede kraftet med ovenpå. Jeg kan sige, de mangler en over på deres gruppe. Det er noget ærgerligt. Vi må jo tilbyde en rematch, når det ikke er lille mis, eller hvad? Hvad fanden, det er Penta, der er gået derfra. Ja, Panda er ude derfra. Ja, han er ikke derinde. Nej, jeg kan man se. Nå, i deres Discord? Ja. Nå. Nå. Jeg tror, det var ikke af. Snakker de så voldsomt derinde? Jeg ved det ikke. Det kan godt være at prøve, så man kan få fat på en. Til deres hold. Det er lidt sent. Det er lidt for sent, men sådan... 2. Min Bror søster. En dark. En main choke. Det var en nade, mokker. Godt dog. 4. 4. Jeg har pakken. Nej, lige meget. 5. Jeg Og nu er der røget en mere deroppe. Ja, det er mis. Hvor hun gentager sin computertur. Lidt ærgerligt, Det er sgu da sjovt. Det er hver gang, at det er, at vi skal spille, hun har problemer, for det sker jo ikke, når det er, at vi bare sidder før kampen. Nej, hun har lige så to kampe uden nogen problemer. Ja, nok om det. Ja. Vi spiller bare, det kan vi ikke tage os af. Dark. Havde en del. Dog, snart så holder du ovenpå. Jeg kan prøve. Jeg går lederen om. Jeg kommer lige og hjælper Dark lidt her. Men jeg kommer også ned fra et dog. Ah, shit. 1. Jamen, Dark bruger lidt hjælp. jeg tror, Panda han er blevet sur. Snorre kommer fra bagvejen. Lidt tilbage. 2. 3. Main er åben. Au. Jeg går ovenpå igen. Main er åben. Kommer du over med dig, TikTok? Ja, Jeg kommer bagfra, vi smoker. Pakken er der. De begge to er der. 3. Pakken er oven på grad... oven. Au. Mathias går sikkert, han tager sniper, så han kan få lov til det. 5. Sådan, TikTok. Yeah. Snorre ved også lige et par stykker der. Ja, noget med lige en Panda. Jeg tror ikke, han var tilfreds med det igen. Igen. Nej, men Men også det, at de er den mand mindre. Det kan godt lide, det er en stor udfordring for dem. det gør, at de, som sagt, så siger jo, altså en mand mindre, og det irriterer dem rigtig meget. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er da også irriterende. Så har vi en fordel med en mand. Ja. Men det er så ikke lidt nederen på en eller anden måde, synes jeg. Det er smoke i main. Mand. Men alt fra main tog. Der er blevet så granat igennem main. Der er en i main.
En. Højre side. Oh my god. Du holder fint deroppe, Snor, så jeg kommer ned. Nelly sidder og camper. Ja. Luke bag. Du kommer bagfra. Jeg pusher. Jeg går ovenpå. Okay, de holder han lobbyen. Bare løb tilbage. Jeg holder lobby vest. Ja, 2 tuks. Der er en i main fra vestsiden af. Der er 2 vest. Nice. 3. Pakken ligger i main. Den bliver samlet op nu. 4. Og pakken. Pas. Pakken ligger i main. Der er en til main. Sidste mand. Hus. Lige til højre. Jeg løber til. Han er løbet ind. Han er på nordstær, eller på trapperne her. Han er ved trapperne inden. Han er ikke løbet op, han er bare nede. Han løber op, han løber op. Jeg tror, han løber op, ja. Ja, nu gør han op. Vi har ikke nogen på. Jamen... Jeg er trapped. Han er omme på stadigvæk. Går rundt. Ja. Der er ikke nogen ovenpå, eller hvad? Eller Jeg hvad? er ikke nogen på. Tic-tac ude i haven. Der er ikke nogen ovenpå. Bare lad ham komme. Ja. Jamen, jeg dækker lige de andre trapper her, så. Yes. Hvad med, Ja, men jeg sidder også heroppe. gå hen til trappen, ned under den, underfor. Han er trapped, så ikke push ham. Nej, det er der ingen grund til. Kommer han godt nok på nordtrappen? Jeg går over mod enden. Og mod dig, Arne. Ja. Der benytter lejligheden. Ja, han er på vej ned her. Se ham. Yes. Så Nice. Håber. sådan han for. Altså, jeg er ked af at sige det. Så meget kan det da ikke gøre, de mangler en person. Det kan gøre rigtig, rigtig meget. Jeg kan gøre rigtig meget her. Ej, det er jo også partiet, hvor de må få en rematch, hvis det er det, de har behov for. Jeg vil ikke have noget mod en rematch, hvis det skulle være. Nej, fordi det er unfair lige nu, at vi er en mand mere imod dem. Jeg tænker også, det bliver en rematch. Men så bliver det, det vil jeg så ikke. En 17 tid. Og main choke. Ja, der var en alien main choke i hvert fald. Go dark, go dark. Og Panther. De er på nordtrappen. Military. Vent, Jeg løber op, og i stedet for så er main åben. En. Det var en. Og der er en med ved Dark. Er jeg nede? 2. Hey. Jeg er så hårdt. Bare en lille smule i hvert fald. Jamen, jeg er op. Men det var også trods alt, at du kan ramme rimelig godt. Jeg kan ikke huske, hvad 2 eller 3 minutter til. Nej. Panther lukker i hvert fald.
Jeg begynder at kede mig lidt småt heromme. Jeg tror, du skulle gå ind mod informationen, så Jeg tror, jeg trækker mod extraction. syd, så gå ind øst den vej. Der er en opper. Copy. Men altså, til gengæld får du kills, Tiki. Nej, det gør jeg ikke, for de stoppede med at komme her. Jeg tænker, du skal gå... Okay, det sagde jeg så lidt for hurtigt. Han kommer syd Pis. Kommer Stadigvæk en for en opper. garde. i garden. Ja, men altså lige... Ro på. Du har en opper også. Nobody. Ja, men det vil jeg. Dark room. Hvor satan der, mand. Så dark room. Det lød til det, og det lød som gulvtæppe, der var en, der gik på. Der er Nordskov ovenpå. Nordskov døde. Var det ham, der døde? Okay. Det er Mathias, vi er tilbage. Det er det, man kalder et snapshot. Pis. Så Nobody. Kom igen, nobody. Du gør noget nobody. Du har slet ikke noget HP alligevel. Det var jeg alligevel. Kan du tage... Dark, stil nobody. Ja. Så går jeg med tic-tac den anden runde tur. Den her gang, der håber vi pænt, Ja, prøv det. direkte ind og dræber os begge to. Bare vide, de Smoky er ret glade main. for røg og granater. En dark. Siger til, hvis du skal hjælpe Nobody. Selvfølgelig. Ind i circumcy. Er den samme. Kom her ved dig, Snorser. Hvad sagde du? Er der nogen hen ved dig? Ikke hvad jeg lige kan høre, men jeg sidder på sengen lige nu. Okay, good. Ja. Der er bevægelse. Dark af. Dark, skal jeg komme? Et har jeg ovenpå, Og natten. og I er med ude i storrum. En tæt dark. Prøv at snige sig ind. 2. 3. Plus pack. Jeg kan ligge uden for Dark. Plus der er tæt dark. Hvad er pakken? No. Det er også den sidste. Shit, jeg faldt ned. Fuck. 4. Okay, der var noget. Fedt. Ja. Fucking shot, man. Nå, så må du lige op, der var Nobody. Ja. Hvis bare jeg kan få Dark alene.
Jeg fik det hjem til sidst. Ja, han døde der. Tror det er bare, godt. de vil gå fuld on camper mode. Hvad gør vi? Jeg gik ovenpå. Jeg går dog room, som Arne får. Prøv vi skal prøve Vi det går der, som vi surgery. snakker Jeg om. har pakken med i surgery. Nej, jeg er nødt så ikke at skifte. Og til flash og net, eller flash og smoke. Men det er fint nok, hvis du har lidt plads med os. Jeg har 2 flash og net. Vi kommer om på Ja. op og over. Og der er i hvert fald noget med midt. Op og over tæt. Nødt til. Han er ovenpå. Jeg er nede. Han sidder på sengen. Lige til højre. Fuck. Luke, han Ja, så står skal jeg ikke igennem. han står i lobby. Enter på første salen, han titter ud til væg. Ned til. Norskov holder garden. Det er kun også nobody. Ja. Fuck, vi skal nok lige samle os lidt så. Nu op og over en del. Vi prøver at gå garden. Ja. En på vej mod garden for dem af. Jeg kan bare høre. Han ligger helt til højre i døren. Under net. Det gjorde han. Det kommer han op her tilbage. Så vi skal krydse sammen nobody, men hvad vej skal vi gå? 2.30, der går vi mod garden. Om 20 sekunder. Ja. En der pusher for dark af, det som om. En der sniger sig. Der er en, der sniger sig, men var det ikke Ja. med? Så jeg er gået i garden. Yes. En dark han ramt godt. Det er Luke. En del. Pas på bagfra. Fuck. En, eller... Der er Penter muligvis stadig ovenpå. Ja, der kommer en ovenpå. Han løber ned nu. Der er 2 op på. Ah. Der er ikke meget at gøre. Kom igen. Du kan ikke godt, hvad der er. Jeg vidste faktisk godt, der var en dernede. Jeg troede faktisk, han var længere henne. Men det var han også til at starte med, tror jeg. Ja, det var ligesom om, der var nogen, der skød derinde fra i hvert fald. Det kan være ovenfra. Skal jeg have lidt pres på main her fra starten af? Jeg går... Shit, jeg fik lige desktopen her. Jeg kommer lige... Sådan der, så er jeg tilbage. Og så prøver jeg at sætte du med bare løbe direkte ind i dark room. Den kommer godt. Jeg kan ikke gå med pakken. Luke camper ved Palme, eller den der svigermors skabte tunge på højre side af den vej der, hvor vi Det var det samme som sidste gang. Men
jeg tror han rykker, så de kun den dræber en. Det gjorde han også. Rykker han over til højre side. Jeg er på med sniper. Han forventede, at jeg kom. Han står helt ud til vinduerne, han kan godt ud. Smider garden. Nelly ligger midt inde i det hele i den store. Midt i bænkene, så. Yep. Ja, han er ved bænkene. Det er Nelly. Og hun kan godt finde ud af at ramme, skulle jeg helst sige. Det bliver lige meget plads på. Hvor flytter hun sig? Hvad bilder hun sig ind? De er igennem vest. Du er ikke bullet. Ja. Kom nu ud derfra. Du har Penda i vest. Han kan ikke lade være med at presse. Kom nu, det kan. Okay. Jeg tænker, vi skal prøve at rotere, så... Jamen, jeg har lagt en lille plan. Ja. Ja. Mens at Henrik Wolf var lige i gang med at spille alene. Må jeg løbe ovenpå så? Ja. 3 mand, der slipper om på. Den ene spiller den hårdt. Godt være, vi kommer til at miste 1 til 2. Okay, Men så har vi pros. Jeg løber mere. Jeg løber også op igen. Jeg har ser med. Lad garden åben. Ja, løber jeg. Ham med Så lader vi Dark, bare- han skal beskytte. Ved du hvad? Og så holder vi Dark. Okay. Garden, laver den åben. Banen skal holdes. Men, Jeg sætter mig bare og holder Dark, så. Ved du hvad, så... Jamen, så hold øje med main Wolf Jeg mod. bliver hernede. Okay. Jeg bliver hernede. Godt det der. Du er en. Vi har jo op og over. Luke står, hvor han plejer. Ja. Nordgård har jeg oppe ovenpå. Stik til, du har Nord, skår bagved dig. På vej. Kan du se, om du kan komme ned derop fra? Eller... Og Luke, han er, hvor han plejer i hans palmebusk der. Palmebusken? Shit, han har hørt mig. Han er i Dark, ja. Eller uden for Dark. Perfekt. I hans palmebusk. Jeg prøver stadig ovenpå, så de gik i gang med, hvor finder jeg ovenpå. Luke, han flytter sig ikke. Han holder øje med main. Det gør han. Eller med Dark-hederne. Så det er, vi skal have Ultimate til at løbe garden, og så se, om man kan snipe ham. Og få garden af. Jeg ved ikke engang, hvor mange der er i live. 3 minutter igen. Masser af tid. Jeg har masser af tid.
Pas på, Nelly, hun ikke er i bænkene. Det Det var lige der omkring, han var, ja. Du kan bare ikke se ballen for. Ellers havde vi sådan en ned. kan godt være, de er løbet ovenpå. Nej, der er en her. Det der, ja. Nelly guard. 2 minutter. Sådan. Bare løb den. Bare løb. Sådan. Ah, Sådan. Ja, Ellipexen hvor I plan sammen. Ja. Sniperen og LMG'en, og så en af han assault rifle løber ud mod garden. Og marksman og de to sidste våben løber op henom på. Op i højden, op og over. Så løber jeg i hvem tager garden. flaget med, så tag flaget med i Ja, gang. hvor Jeg går med jer i garden. Ja, så tager jeg fladet med mig. Jeg går med. Så de andre 2 pumper, det er lige meget med dem. Ja, jeg er ligeglad med main og dark. Ja. Så jeg stormer bare ind, og så må vi se. I'm empty, cover me. Jeg så ikke, hvor han var. Men jeg hælder på den. Han var helt i den anden ende på vesttrappen. Vent. You cover What? grenade. Jeg prøver at slå dig. Fuck. Ja, han sidder der på trapperne. Yep, nobody. Det var en. Ja. 2. Skal I sgu egentlig brænde op og hjælpe nobody? Det ved jeg ikke. Reloading. 3. Teamwork. Så man kan få en til våben. Det rotater. 4. Luke, Sidst samme dernede sted. på Dark, samme sted som han plejer at være. Ja. Nice. Super, mand. Det fungerede. Det var godt teamwork, I havde der i garden.